Hvad med din, inden du tog stoffer, Ja. der havde du jo nogle venner og et andet miljø, hvis man kan sige på den måde. Har det ændret sig? Ja. Hvordan, hvis du kan uddybe det? Der er nogen, der har fulgt med, og så er der andre, som der er stoppet, som ikke følger med. Okay. Det er sådan nogle fornuftige nogen, ligesom jeg, drenge. Ja. Har du, har du været så afhængig, at du er blevet sådan aggressiv, hvis ikke du har fået de stoffer? Mm. Øhm, Abstinenser og sådan noget, så Ja. ryster. Hvordan var det, da... Altså, hvordan havde du det, da, når du ikke tager stoffer? Så vil jeg have det, og du er aggressiv, så ryster. Ja, okay. Har du mærket nogle fysiske eller psykiske skader ved, at du har taget stoffer? Ja, Kan du uddybe det? altså, man vokser ikke så meget, Nej. og hvad mere? Din hjerne, den er jo heller ikke klar mere, når det er, du har taget stoffer meget. Nej. Hvad fik dig til at tage stoffer første gang? Altså hårde stoffer. Det var spændende. Så det var mest for at prøve noget nyt. Ja, så også fordi de store drenge, de også tog det. Ja, Skal man lige følge med, jo? ja. Var det til en fest, du gjorde det første gang, eller var det bare sammen med nogle venner? Eller? Og så nogle venner op på Føtex. Ja, okay. Har du nogensinde lavet indbrud i huse og sådan noget? Jeg har lavet nogle, men jeg har ikke lavet særlig mange. Nej, hvor mange er det, hvis du gider sige? Højst 4-5 stykker. Jeg blev taget for det. Ja, det er. Hvordan var det sådan at lave indbrud? Altså sådan, hvis du ved det. Din adrenalin, den kører. Ja. Var det derfor, du gjorde det, eller var det for at få Nej, penge for at få penge. Selvom der ikke var den store værdi. Nej. Hvornår tror du, at man har brug for hjælp, hvis man er ude i et misbrug? Når det er, at du har abstinenser. Men du skal ville ud af dit misbrug, Ja, før du kan komme ud af det. okay. Hvorfor er det ikke at altid, at hvis du kommer på et afvænningscenter, at det ikke hjælper? Fordi at alle de andre unge, de også rører her står og mange deroppe. Så er det sådan, at man lige bliver lukket med, også Ja. selvom man er på det der. Tænk på, at du er svag, når du er misbruger. Ja, Du er rigtig svag, altså det er det, du kan ikke andet. Altså, du bukker under for det. okay. Så hvis der er folk, de tilbyder dig, så tager du imod det. Lige meget om du vil ud af dit misbrug næsten. Ja, okay. Er der mange på et misbrugscenter? Ja, det kan da godt være, det er forskelligt. Men det plejer ikke at være så slemt. Der er måske en 10 stykker eller sådan noget. Ja, okay. Det afvænningscenter, du var på, hvor lå det sådan? Altså, var det sådan midt inde i byen, eller Nej, det ligger på. sådan der ude på landet, eller sådan noget? Jamen, det skal helst gerne ligge lidt ude for byen. Fordi at ellers så kan du bare lige smutte rundt om hjørnet og købe. Ja. Er det nemt at få fat i? Det er Også selvom du er uden bys. Ja, det er ikke så svært. Jeg har i hvert fald en del numre fra Kolding, og jeg ved ikke hvad. Hvis nu vi siger, at du lige pludselig tog et sted hen, et sted du ikke har været før, Ja. og du ikke kender nogen personer, hvor hurtigt tror du, hvor langt tror du, der vil gå, før du kunne få fat i nogle stoffer? Højst en time. Altså hvis du gør dig umage sådan der. Ja. Hvis du gerne vil have fat på det, så skal du nok få fat på det. Hvordan søger du hen til de her stoffer? Spørg de mennesker, som der ligner nogen, som der også rører os, eller Ja. skriver ud på Facebook, at jeg skal bruge et nummer til den og den by. Ja, okay. Yes. Hvor går det på sådan en afvænningscenter? Det foregår ved, at du ikke må komme ud, og at du er indelukket. Er der mange regler? Ja, Får I lommepenge, eller? ja. Vi får 400 om ugen. Og hvad bruger du dem på? Mad og smøger. Er der nogen, der tager stoffer på afhængighedscenteret? Ja, det er alle. Eller ikke alle, men det er al form for afvinding, der er der.
også heroin og sådan noget. Okay. Så der er nogen, der ikke følger deres behandling. Okay. Tager du selv stadig stoffer? Nej, Ryger du hash? nej ikke mere. Det var godt. Begrænser din fortid som misbruger dine evner og muligheder i fremtiden? Hvis ja, hvordan? Ja, det gør det. Hvordan? Du har jo for eksempel ikke din 9. som regel. Nej. Fra du starter med at ryge hash, til du slutter med at ryge hash, så er du stadig det punkt, hvor du startede. Ja. Så du er stadig lige så gammel som inde i hovedet, som du var, da du begyndte. Okay. Har hash været sådan et springbræt til at prøve andre stoffer? Nej. Det er hvis man selv vil det. Ja, okay. Hvor gammel var det første gang, du tog hårde stoffer? 13. Og hvad var det? Det var coke. Skylder du nogle penge til nogen? Nej, ikke mere. Hvem har du skyld til? Jeg har skyld til nogle banditter heroppe af. Og så har jeg skyldt lidt rundt omkring for noget hash. Ja, okay. Hvordan var det at være på gaden og sælge stoffer? Ærlig mening. Det var fedt. Ikke for noget, men det var det. Fik du mange trusler? Lidt. Det er ikke så slemt. Nej. Er det svært at få job og sådan noget nu? Nej. Måske hvis det er sådan noget kontorarbejde, så er det nok. Ja, okay. Har du fået plet på straffeattesten på grund af, at du er blevet taget med stoffer eller våben eller noget? Jeg har våben, er jeg blevet taget med. Jeg har 2 lige nu. Okay. Våben og vold på en. Ja.